Mit navn det er Daniel, jeg er 23 år gammel. Jeg driver mit eget mediebureau inde i Indre By i København. Og jeg har lært, at man faktisk kan tjene rigtig mange penge ved at gøre det, man elsker. Og faktisk også uden at have en uddannelse. Så derfor vil jeg gerne give jer et par tips og råd til, hvordan du kan tjene flere penge som ung. Eventuelt også uden en uddannelse. Men inden vi går i gang, så lad os lige få en intro. Så blev det tirsdag. Jeg er på kontoret på Gothersgade. Jeg har et par planer i dag. Jeg skal blandt andet ud og optage podcast med nogle gode venner. Selvfølgelig skal Rasmus med, men vi skal faktisk ud og optage hos Mika Schultz og Jasmin. Mika og Jasmin, som kendte YouTuber. Mika, som mest af alt er kendt for Ikke Mere Mælk, og så efterfølgende har gjort en karriere ud af det. Så jeg glæder mig rigtig meget til at snakke med dem, og det bliver sjovt at se, hvad de har at sige til podcasten. Og udover det, så vil jeg bare sige tak, fordi at I har taget så godt imod min sidste video. Jeg var meget overrasket over, at der var så mange, der skrev til mig bagefter, og var mega inspireret og motiveret til at starte deres egen virksomhed. Så det er bare mega fedt, at jeg kan hjælpe. Jeg brænder virkelig meget for at kunne motivere og inspirere, så det var bare skide fedt. Men det fik mig også til at tænke på en anden video, som jeg godt kunne tænke mig at lave. Tydeligvis er der rigtig mange, der er interesseret i det her med at både være selvstændig og starte sit eget firma, men også bare generelt at kunne tjene flere penge. Fordi vi unge mennesker typisk får at vide, at hvis vi vil have en god løn, så skal vi også have en god uddannelse. Og det kræver typisk rigtig mange år for en god uddannelse. Når du så får en god uddannelse, så har du måske en god løn, men hvis du spørger mig, så kan man altid få en bedre løn. Og jeg har den mentalitet, at der er så mange penge ude i verden, og nogen skal jo tjene dem. Så hvorfor kunne det ikke lige så godt være dig og mig, som tjener mange penge? Så jeg vil også gerne lige i den her video give jer, skal vi sige, tre gode råd til at tjene mange penge som ung. Lad os komme i gang. En anden ting, jeg gerne lige vil sige også, det er, at økonomisk frihed handler ikke for alle mennesker om at tjene millioner og milliarder af kroner. For nogle mennesker handler det også bare om at lære at spare op og lære at have lave udgifter. For det viser sig faktisk, at hvis du regner det ud, så hver gang du bruger 100 kroner, skal du faktisk tjene 200 kroner. Fordi vi har de her skatteregler i Danmark og alt det her. Så nogle gange så kan det faktisk bedre betale sig at bare lige spare lidt mere op eller bruge lidt færre penge, og så har du faktisk et større overskud på kontoen. Det var bare lige et hurtigt pointe. Det her lys, det er rimelig vildt. Den første måde, du kan begynde at tjene mange penge på, mens du er ung, det er ved at starte en virksomhed. Fordelen ved at have en virksomhed... det her lys, det er crazy. Skruer lige lidt op igen. Den måde, de fleste de tjener mange penge på, det er ved at have en virksomhed. Fordelen ved at have en virksomhed, det er, at du faktisk selv er med til at bestemme... det her lys. Fordelen ved at have en virksomhed, det er, at du faktisk selv er med til at bestemme, hvor mange penge du vil tjene. Der er ikke nogen arbejdsgiver, som bestemmer, hvor meget du skal have løn. Det er dig selv, der sætter priserne, og det er dig selv, der skal stå til ansvar for, at arbejdet kommer ind. Det beklager jeg altså. Fordelen ved at starte en virksomhed som ung, det er også, at du typisk har rigtig meget tid og rigtig meget overskud til at give den fuld smadder. Hvorimod, hvis du starter en virksomhed, mens du er lidt ældre, har børn og en stor familie, du skal forsørge, så er det ikke sikkert, at du har så meget tid og overskud til at gå all in på det. Så det første måde, du kan tjene mange penge på, mens du er ung, det vil helt klart være at starte en virksomhed. Det kan være, at du er mega interesseret i at tage billeder ligesom mig, så vil jeg anbefale at starte en virksomhed, hvor du tilbyder virksomheder og tage billeder til deres kampagner eller lave en reklamefilm, de kan bruge på Facebook eller et eller andet den stil. Det kan også være, at du synes, det er sjovt at sælge tøj, brugt tøj. Det kender jeg en, der har gjort. Hun købte brugt tøj i en genbrugsbutik, og så solgte hun det videre i sin egen webshop. Og det tjente hun også penge på. Der er rigtig mange måder, du kan tjene penge på som ung. Du kan faktisk tjene rigtig mange penge, hvis du er dygtig. Nu gider jeg ikke det her lys mere. Så hvis du gerne vil tjene mange penge som ung, så vil jeg anbefale dig at starte en virksomhed. Lav noget, som du allerede har interesse indenfor. Lav noget, som du allerede måske er god til. Så bliver endnu bedre at finde ud af løbende, hvordan du kan tjene flere penge på det. Det var det, jeg gjorde, og det har virket rimelig godt. Hvad så med, er du klar? Mhm. Jeg spiser lige gifler. Vi spiser lige gifler til frokost. Hvad sker der med skrald, der bare er blevet lagt her? Er det også, der er lagt det der? Så må vi heller bare lade det ligge.
Nej, jeg gør det altså lige. Det er så vigtigt. Bare for videoens skyld. Au! Sådan. Jeg kan også se den vildeste bil til dato måske. Fy, skærmen havde været sundt det. Den er kæmpe skærm? Ja. Har de alle sammen det? Det har alle Tesla'erne. Det ser sygt ud. Det ligner bare en computer. Nå, nu skal vi ud og køre i bagsted. Yes, this is the beast. Den er jo gammel. Den er næsten et år gammel. Ja, jeg har kørt. Har den været på YouTube endnu? Ja. Og lige på YouTube lige der, jeg har kørt den. Jeg har kørt 15.000 km nu. Hold da op. Det er super fedt, du hjælper. Står bare og filmer dig. Der er der, hvor jeg arbejdet. Nå, nu kører vi til Søborg. Tjek lige de der briller der. Siger han så nice ud i kommentarfeltet. Og følg mig på YouTube, please. Yes. Nå, nu er vi på vej ud til Søborg, og Rasmus han kører bilen. Og Rasmus, jeg er i gang med at lave en video til mine følgere, hvor jeg snakker lidt om, hvordan man kan begynde at tjene mange penge allerede som ung, uden en uddannelse. Har du nogle gode råd? Har du sådan en ting, du kan sige? Altså en måde, du måske har haft succes med at tjene penge på, eller et eller andet? Kan du sige et eller andet om, hvordan man kan tjene penge som ung, uden at have en uddannelse? Så for det første, så tror jeg, at det er vigtigt, at dit mål, ja, det er fint nok, du har et mål om at tjene penge. Det er godt nok. Det skal man jo. Men jeg tror, det er vigtigt, at du har et andet mål. Og det er at skabe noget, der er større end bare at tjene penge. Og det tror jeg, du kan starte med at gøre ved at blive dygtig til at netværke. Det vil jeg nok sige, at det er det vigtigste, du kan gøre. Fordi det er der, du i sidste ende skal tjene dine penge. Hvis du har en virksomhed, så er det i dit netværk, at du skal tjene dine penge. Så det er i hvert fald noget, som jeg har gjort rigtig meget der. Jeg har brugt mit netværk, jeg har forsøgt at udvide mit netværk, og jeg har været bevidst om, at uanset hvor jeg var, så var der muligheder for det første bare nye venskaber. Og man skal altså ikke undervurdere et venskab med en person, fordi man ved ikke, hvad det kan føre til i sidste ende. Så det tror jeg, det var mit første råd. Udnytte dit netværk og skabe et netværk. Det er virkelig en god pointe, synes jeg. Og virkelig rigtigt, at man ikke skal bare tjene penge for pengenes skyld. Men at ja, der skal ligesom være noget, der giver lidt mere mening end det. Var det fint nok? Ja, skide godt. Okay, tak. Det er fint. Så fint. Så nu siger du det her med netværk, og det er der, hvor du skal tjene dine penge. Ja. Du behøver ikke at sige så meget, men kan du sige bare lidt om du så har haft også ikke succes med det? Synes du har begyndt at tjene flere penge, efter du har fået et større netværk? Ja. Jamen det har jeg. 100%. Det gælder også bare om at være taktisk omkring det netværk, man har, og hvordan man bruger det. Altså, for eksempel så har jeg en relativt stor kunde, som det første, jeg lavede for dem, det tror jeg kostede 7.500 for en stor opgave. En rigtig stor opgave, og det krævede, at jeg kørte til den anden ende af landet og alt muligt. Så det var faktisk underbetalt. Men det valgte jeg ligesom at gøre, fordi jeg tænkte, det er fint nok for nu, og jeg tror, det kan blive en god kontakt. Jeg tror, det bliver en god fremtid, hvis jeg behandler dem her godt, og hvis jeg tænker over, hvad jeg gør. Så det viser sig at være den bedste, altså bedste kunde, jeg har. Og nu laver jeg ting til meget mere for dem. Så nu har du råd til at køre rundt i sådan en her lækker bil. Bare sådan en lækker Suzuki. og helt sikkert, og jeg tror bare, altså, jeg har da ikke talt på, hvor mange af mine venner, der har været med til at give mig jobs. Det er tit mine venner, mine almindelige venner, der skriver til mig, hey, vi har brug for at få lavet en video i min virksomhed, eller den virksomhed, jeg arbejder i. Så det tror jeg bare er en super god pointe, og det handler jo ikke kun om video eller foto, det kan handle om alt muligt. Fedt. Ja, så det er virkelig fedt. Virkelig fedt. Penge, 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 penge. Egentlig talt, så er jeg rimelig rig. Hvis man tænker over det, så har jeg tjent rimelig mange penge i hele mit liv. Nej, det har jeg ikke. Jeg gad godt have flere penge. Men jeg gider bare ikke arbejde for det. Men jeg gad godt have flere penge. Jeg håber, jeg får flere penge i næste måned. Men det gør jeg nok ikke. De havde virkelig kun klamme ting. Hvad ikke? Jeg synes, de havde nogle virkelig fæsende rumkugler. Rumkugler? De havde rumkugler. Rumkugler.
Fik du sagt noget til kameraet? Det måske. Jeg håber, han sagde noget godt. Hvad så, Mika? Hvad så? Var det fedt at være med i podcasten? Det var mega fedt. Det var rigtig hyggeligt. Perfekt. Hvad siger du, Jasmin? Var det hyggeligt? Ja, jeg synes også, det var mega nice. Vi starter en podcast nu. Der er det en. Vi overgør det. Gør det. Det er virkelig sjovt at være podcast. Det er onsdag nu, hvor jeg sidder og filmer det her, og i går var vi ude at besøge Mika og Jasmin, og de sagde noget, som jeg tænkte, jeg også gerne lige ville dele med jer. De snakkede nemlig rigtig meget om det her med, at hvis du bare bliver ved og ved og ved med at gøre det, som du elsker at lave, så pludselig så kommer der en indtægt ud af det. Jasmin, som vi var ude at besøge i går, hun har en rigtig god historie, hvad angår det her. Hun startede med at lave YouTube-videoer for 5-6 år siden, da hun var 13-14 år gammel. Og de første 4 år, der tjente hun faktisk ingen penge på det, men hun blev ved og ved og ved, fordi hun synes, det var rigtig, rigtig sjovt. Og nu er hun faktisk nået dertil i dag, hvor hun kan leve af at lave YouTube-videoer. Og ikke nok med, at hun kan leve af det, jeg tror faktisk også, hun tjener ret godt på det. Så bare en opmuntring til at blive ved med at gøre det, du elsker. Udvikle dine kompetencer, blive bedre til det, du laver. Og så en dag, så skal det nok betale sig af. Det er jeg sikker på. Vi har det med os mennesker nogle gange at bare jagte de hurtige resultater. Men der er en stor værdi i at være konsistent og blive ved med at gøre det, som man egentlig er rigtig god til. For så pludselig så opstår muligheder bare. Jeg håber, det var en hjælp. Jeg håber, at I kunne bruge videoen til noget. Hvis I kunne lide den, så må I meget gerne subscribe til min kanal. Det betyder rigtig meget. Der kommer til at komme mange flere videoer ud i fremtiden, og jeg er sikker på, at I vil have stor gavn af at se de her videoer. Jeg håber, jeg kan hjælpe, så endelig bare skriv, hvis I har nogle spørgsmål eller nogle kommentarer. Hvis I har nogle idéer til videoer, som jeg skal lave, så må I også meget gerne skrive dem. Det vil jeg sætte stor pris på. Vi ses i den næste video.